Hej, jeg vil gerne tale om det senmoderne samfund og de begreber, der hører med senmoderne samfund. Først har vi aftraditionalisering, hvilket er meget konkret, eller meget sådan essentielt begreb i det senmoderne samfund og overgangen fra det moderne samfund til senmoderne samfund. Og det viser altså, at mennesker ikke længere er bundet til sådan de traditioner, som deres forældre havde. For eksempel, hvis deres forældre er blevet sådan opdraget meget konservativt, så har individet muligheden for at bryde de traditioner og de normer, der har været i familien førhen, og skabe sine egne normer og sine egne traditioner. Det er svært at bibeholde de her traditioner i et senmoderne samfund, fordi at samfundet ændrer sig hele tiden, så normerne bliver meget let opløst. At samfundet kan nu ændre sig fuldstændig på sådan en dag. Og det bringer videre til det næste. Det næste begreb, individualisering, altså den enkelte person er kommet i centrum. Den enkelte person har mere sådan kontrol over sin egen skæbne, sin egen fremtid, og hvordan den person skal sådan fremstå, hvilke muligheder den person skal sådan skabe. Man har altså mulighed for at skabe sin egen valg, og kunne tage sin egen valg. Så hvis man for eksempel kommer fra en lav social et meget lavt socialt lag, så har man mulighed for at arbejde op til at komme i et højt socialt lag. Og så bringer vi til næste begreb, refleksivitet. Og det gør altså, at vi genspejler os i vores omgivelser ved at sammenligne og overveje, hvem vi er og hvorfor vi handler, som vi gør. Vi er blevet sådan kameleoner, som spejler sig og genskaber forskellige normer, forskellige meninger, for ligesom at passe ind i det her samfund. Og så udlejring af de sociale relationer. Jamen det gør, at for eksempel, ja, der er jo den her primære, eller den sekundære socialisation er blevet sat mere i sådan, er blevet sat op på et lige så højt niveau som primær socialisation, ved at vi udlejer vores socialisation til institutioner som for eksempel vuggestuen og børnehaven og skolen, hvor barnet også bliver sådan socialiseret. Altså barnet spenderer nærmest lige så meget tid med for eksempel lærerinden eller pædagogen, som han eller hun gør med forældrene, hvilket skaber, at den sekundære socialisation er kommet meget mere i centrum. Adskillelse af tid og rum, det gør, at vi nu har muligheden for at kommunikere tværs af landegrænser. Altså tiden og det fysiske spektrum, det er sådan blevet totalt opløst i senmoderne samfund, fordi man kan efterlade for eksempel en voicemail, eller man kan skrive sammen over chat, hvis ens ven kan bo i Ghana, og man kan stadig kommunikere sammen, men altså ikke afhængig af tid eller sted. Udlejring i sociale relationer hænger lidt sammen med ekspertsystemer. Og ekspertsystemer er et udtryk for, at vi lever i et meget ekspertstyret samfund, hvor vi skal sådan lægge meget ansvar over på, at de her ekspertsystemer fungerer. For eksempel børnehaven. Når man skal aflevere sit barn nede i børnehaven, så skal man have sådan troen på, at dem, der arbejder nede i børnehaven, de eksperter, der arbejder nede i børnehaven, som kan klare opgaven. Vi er blevet meget sådan afhængig af andre mennesker, som vi ikke kender, hvilket bringer med til ansigtsløse relationer. For eksempel, som der også stod i bogen, når vi skal ud og rejse, jamen, så har vi den her tiltro til, at dem, der arbejder i lufthavn, som vi aldrig får at se, ligesom klar opgave med at få alt vores bagage ind i flyet, og at piloten, som vi heller ikke får at se, ligesom flyver os til vores destination, uden der sker nogle problemer. Vi kender ikke de her personer, får aldrig set deres ansigter, men alligevel så har vi meget stor tiltro til dem. Og det skal vi have som mennesker, ellers skal vi ikke fungere i det her samfund, som er så meget præget af ekspertsystemer som det senmoderne samfund.